Now we stay at Wat Pa Phukon. Wat Pa Phukon อยู่ที่ไหนครับที่อำเภอนายูงอำเภอนายูงมาจากแล้วมาจากอุรอนอยู่ไหนนี่ค่ะซึ่งอุรอนหนองคายเป็นทางมาที่อำเภอผือและมาที่อำเภอนายูงวันนี้สวยจังเลยเนาะ yes. สวยมากสวยมากขอบคุณครับวิคอมันเซ็ตนะอีนายูงสมัยเมย์วอสโปรแกรมแอสเวอร์ดีเดียมีปุ่นวอสเฟียร์ไทยแลนด์สเตทเฮลิเลกอีนายูงสมัยก็สิบกว่าคอร์ดลีฟเฟอร์ยาวิสต์สเลกอีเฮลิโนอึสต์ฟอร์อุดรธานีบีแต่แอสมังก์ทิ้งมันแค่เวลีย์มาทำเมย์ปุ่นวอสเฟียร์at jeg har taget nogle af disse værdigheder, som jeg synes har en høj værdi, der er noget ved at kigge på, hvor man får rigtig meget at tage billeder af, og en god historie. Og nu går jeg indenfor, for dem vil jeg lige min stemme lidt. Går jeg indenfor her, stille og roligt, og filmer rundt langs den liggende Buddha, som er ovenpå her, og tegningerne her rundt, fortæller hele Buddhas gøremål. Det står hugget ind i bronze her på siden af den liggende Buddha, som jeg er på bagsiden af lige nu. Nu går jeg rundt her og får mulighed for at filme selve hovedindgangen af templet. Jeg vil også træk mig lidt over hjørnet her og prøve at vise hele den liggende Buddhas figur. Prøv lige at se. Den er jo nok 20 meter lang. Og prøv at se loftstrukturen i templet her. Simpelthen bare så enormt flot, at det går helt ondt. Vi er stadigvæk på fredagsturen med rundeferie i Thailand, hvor vi er ude og inspektere noget af Nordøst-Thailands mysterier og herligheder og rigtig flot kulturstykker. Og det her er der i hvert fald en af dem nu. Står jeg jo inde i den hal, hvor jeg kom ind her, og der er hovedet af Buddhaen derovre, hvor man kommer ind i den ende her. Nu går jeg ud, fordi min sko er jo udenfor, man må ikke have sko på her. Jeg kan også lige prøve at se et udendørsareal her. Det her tempel, det er jo simpelthen et rigtig, rigtig flot seværdighed, når vi kommer med bondegårdsferie. Herude i Nærjorden, nordøst for Udon Tarni. Man skal ikke spekulere så meget på, hvor er vi henne? Hvor man kommer i en bus, man kommer i en minibus, så bliver man transporteret rundt til de her skønne steder. Og efterhånden man kommer frem, så kan vi jo se, hvor vi er. Og jeg kan sige, at vi kører alt i alt med radius af 100-100 km fra Udon centrum. Der er ikke nogen grund til og køre længere væk, fordi sådan nogle seværdigheder som dem her, de er inden for rækkevidde. Og det her, det er så flot et bygningsværk, at det skal simpelthen opleves. Der skal man stå her, hvor jeg står, for at få det helt rigtige billede af det her. Nu vil jeg gå ind. Det begynder simpelthen at regne, men med en fart på, der ikke er til at holde ud. Jeg går simpelthen herover. Men her er indgangen til templet her. Her er der et halvtag. Man lige kan gå ind under, når det regner. Og her er også et skilt, der fortæller, hvor vi er. Thank you.
en kæmpe plads med plads til mange hundrede mennesker rundt om hele templet her. Helt fantastisk. Vi går ind og og så er der endnu her, hvor man kan lige få i lag og få sådan noget og regn, som vi kan få lov til at stille lidt af. นี่คนที่หันหน้ามาเนี่ยมันกระบังเรื่องคนอยู่ในร่มเปล่าไม่บังหรอกก็ต้องเปิดร่มออกคุณซักอีกห้องหนึ่งคนหนึ่งเข้าไปห้างอย่างที่บอกอันนี้เสร็จเก่งครับอันนี้ก็ช่วยเอาสติบอกให้ฟังดูความดีดีเล็กเล็กให้ฟังนายยงนัวอึศฟังผู้รังคานี่เองดีเสียDet fjerde sted, vi kommer til på vores fredagstur med bundegårdsferie i Thailand. Glæd jer. Det bliver spændende.